Hej sammen, jeg er lige velkommen tilbage til video. I den her video, der skal vi spille Blade Ball. Eller Ball. Det hedder B-A-L-L. Ikke Ball. Nå, men i hvert fald, så ja, jeg undskylder, at jeg ikke har optaget særlig mange videoer. Jeg har ligget lidt shorts ud, men ja, ikke rigtig nogen videoer. Så nu kommer der en video, og jeg håber også, der kommer flere i fremtiden. Og grunden til, at jeg ikke har lavet flere videoer, er fordi, at jeg havde mistet lidt lysten til det, og nu er det kommet tilbage. Så nu kommer der forhåbentlig en masse videoer ud. Nå, lad os komme i gang. Og det skal altså lige hurtigt siges, inden runden begynder, så skal I lige vide, at jeg har spillet det før. Okay, så er runden går i gang. Okay, nu er nogle sindssygt nogen det her. Okay, jeg har allerede købt sådan noget, der beskytter mig. Men det hjælper ikke så meget, når man ikke er særlig god til det her. Så hvis der er nogen af jer, der spiller det her derude, ja, så bare sige, at det er dårligt. Okay. Synes, what? What? Okay, hvordan kan man overhovedet hoppe så højt? Nå, sådan. Okay. Og jeg har nogenlunde styr på det nu. Shit. Okay. Okay, så er jeg godt fedt, mand. Okay. Ja. Okay, lækker lidt. Okay, jeg fik ham. Okay, nice. Jeg er lidt bange for at blive dræbt her. Okay. Det er sindssygt, de kan... Okay, forresten, jeg har købt nogle vinger. Det var dem, der beskytter mig. Okay. Okay, jeg har forresten 2 4. Ej, nu prøver vi det bare igen. Nej. Okay, jeg troede, den kom hen mod mig. Okay. Jeg vil sige sorry, bare sige okay, men det er fordi ja. Jeg er lidt bange for det her. Okay igen. Nogle gange tror jeg, sådan, når der er en, når den der bold bliver skudt over mod en anden, så tror jeg, fordi at der bliver rødt hos mig lige pludselig, med det fordi bolden den starter. Og hvor går det var. Det der kunne ingen forstå. Okay. Oh my god, bro. Okay. Shit. Nå. Se, det er det jeg mente. Men når den kommer bare i mig, så bliver det lige pludselig rød. Men det er fordi, den er i midten. Okay. Jeg ramte sgu da bolden der. Eller bladen. Bladen. Shit. Nu kan jeg ikke ramme mig. Glem at sige. Øj! Ja, okay, der er en bogstav til den her, bro. Ja, skyd! Okay, det lækker. Oh my god. Så prøver vi det bare igen. Og vi stemmer det dot ball. Okay, sådan. Come on. Didi. Oh no. Hvad var det ham, der prøvede på? Hvorfor? Yeah! Jeg dræbte ham eller noget. Eller, jeg slog ham hjem, og så ikke. Shit. Ej, ved du hvad, jeg er helt kommet i julestemning, mand.
Ved du hvad? Jeg har lyst til at tage al julepynten og pynte den op nu. Kender I det, når man bare kommer i julestemning? Bolden er også rød og hvid, seriøst. Man kommer sygt meget i julestemning til at spille. Selvom man... Ja, man har også englevinger det hele. Har julemanden ikke englevinger? Er det, eller hvad? Eller kan han godt bare lide nachos? Nå, det ved man ikke. Nu står... Seriøst, mand. Helt ærligt. Hvorfor dør jeg hele tiden i det her? Måske nok til at prøve det til næste gang. Jeg laver en video, skal jeg nok prøve at spille andet spil. Så jeg taber. Er vi enige? Så prøver vi det bare igen. Fedt, bold kom lige hen hos mig. Eller Bladen. Okay, jeg ved godt, det giver mening, men kan vi ikke bare kalde den Blade? Vi kalder den Blade. Bladen. Vi kalder den Free med Bladen. Du hedder Bladen. Jeg kalder den for Tarzan. Eller Bland. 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 Jeg kan... Hvis der er nogen, der hedder Dan, så skriv lige i kommentaren. Fordi bolden hedder Bland. Bland. Altså bland noget ind i blanden. Ja. Men for... Pokker det også. Okay. Nu er der så ikke flere sikkerhedsting tilbage. Nu skal jeg bruge mit barnesæde. Nå, jeg har ikke det længere. Lige meget. Det giver mig syg stress. Vi skal virkelig til at få spillet andet spil næste gang. Eller jeg skal. Shit, my boy. Shit. Ved du hvad? Jeg prøver at kæmpe mod robot i stedet for. Det kan være, at jeg er bedre end den. You do not have voice chat. Oh my god. Jeg prøver bare at gå ind i training mode. Så. Jeg kalder den for Hooka. Ja. Det er så... Hvad fanden er Kinati her? Moon map. Okay. Okay, her der får man til gengæld ikke wins. Okay, det er lækker. Shit. Hvordan? Lækkert. Hvorfor lækker det? Jeg hader jeg også, når jeg også ting lækker, hvis de nogensinde lækker. Jeg hader også min ting lækker. Okay, det er en bot, jeg spiller med. En bot. En robot. Bare rolig. Okay. Vildt nok. Og lige nu der er den på easy mode. Jeg ved ikke, hvordan man sætter den over til den mode. Nå, det tog der i starten. Boing. Okay, vi øver os nu, okay? Hvorfor lægger det ikke lige så meget her? Og nok fordi der ikke er en million mennesker. Okay. Man kunne dø på det der. Seriøst? Prøv vi det bare igen. Tættere på jer. Okay. Tættere på jer. Kan I lide min sang? Hvad? Okay. What? Hvordan kan vi begge to dø? Shit. Kom så. Bombastic. Sidebite. Hvad det betyder. Ja, jeg dræbte den. Fuck. Okay, jeg kunne lide en settings. Skal vi sætte... Okay, vi kører op nu. Først på normal, så det der expand, og så impossible, okay?
Nu er den på normal. Efter sætter vi den på expand, eller hvad? På det. Okay, nu er den normal. Ja, så normalt som det nu kan blive. Nå, ja. Okay. Okay, så det er normal. Det er sgu da ikke helt normal. Det er sygt svært. Okay, jeg skal vinde 2 runder i streg. Og så tager vi den til det der expand. Okay? Okay, så håber vi, at vi vinder 2 runder i streg. Vi går bare til det. Nej! Okay. Vi vandt. Jeg vandt. Okay, kan vi ikke tælle det som jeg vandt? Men jeg døde også. Jeg klarer den aldrig på Impossible. Okay. Jeg tror godt, jeg kan vinde. Nej! Dø! Du for... Okay. Det her er sindssygt. Prøver vi bare igen. What? Okay, opgave. Han har opgave. Hvad er en opgave? Fik penge. Ikke fælde mange, men stadig. Okay, slap af, mand. Og lige ud at trykke her, så hurtigt jeg overhovedet kan. Okay. Jo! Okay, det var en runde, jeg vandt. Det var en runde. Nej! Hvad? Og vi prøver igen. Kom så, vi kan godt. Kom så, ind i kampen. Kæft, det dog gå. Nu. I've been thinking, I've been thinking about
Det her, det har taget en evighed. Jeg tager den sidste runde. Holy moly, mand. Så hvis jeg ikke engang kan vinde over normal, så er jo... Ja, altså seriøst. Okay, jeg gør det for jeres skyld, okay? Jeg tager den på... det er extreme mode. Eller... Den er på impossible nu, okay? Nu gør vi det. Okay, vi gør lige lidt. Kom så. Kom med gejsten, mand. Hvad det betyder. Okay. Shit, nu har han også alle mulige abilities. Hvis synes, jeg snakker om Minecraft, så er det ikke bare jeg. Okay, kom så. Hvis den dør, ikke? Så skriver jeg. Og hvis jeg dør, så skriver jeg også. Okay. Kom så. Seriøst. Virker det? Lige hvor jeg siger det i. Lige hvor jeg siger det i. Nå, men hvis du godt kunne lide at se den her video, så ja. Jeg kan i hvert fald bare sige, til næste gang, der spiller vi nok noget andet. Fordi det her, jeg er ikke helt særlig god til det. Men hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at gå ned og like og subscribe. Ses næste video. Hej.